så er jeg helt sikker på mand. Jeg skal lige have en hud for. Det er vi også. Jeg kunne 35. Jeg har kæmpe mere. Ja, det har jeg. Jeg har sendt vandre på. Skal I stoppe? Jeg har lige sagt til John, at... Det er simpelthen ikke gået i viden. Ja. Skal der ikke være vidner på det? Han har vel efter mig i dag. Så skal jeg have de samme piller, som du får. Jeg skal ikke piller til. Nej, jeg hopper. Jeg bare gå i gang. Han kunne så godt på at smide. Jamen, lad bare John få cirka, så skulle jeg ud og sætte mig ind, så jeg ikke aldrig skal have konto. Så ringer Jan og siger, hvad laver du? Jeg siger ikke, men han har også en årskonto, fordi jeg har jo ikke noget kontonummer, så jeg er jo nødt til bare at sætte et sted. Jeg var fuldstændig rødhård. Det var 4 timer siden, jeg havde kommet til at sige det i telefonen. Fuldstændig rødhård. Jeg skulle. Men jeg troede, jeg var med, jeg var inde. Jeg troede, jeg var men vil du have, at jeg skal sætte penge ind? Det er nemlig overskud, hvis jeg gik over. Nej. I finanskrisen, der fik jeg deroppe i en små brød. Ej, det er lidt kurt. 2 dage. Ja. 2 dage, er der så det, man træner på det. Og så har jeg sagt, at jeg skal ikke arbejde gratis, vi arbejder med det. Så kom det hjem, Hvor gammel er du? Jeg har mærket, at han måske har det. Ja, det hun ved godt, hvem han er. Ja, de har hund sammen. De står bare nede i hende. Ja. Smart. Ja, det er smart. Jeg synes også, han foretager sig faktisk. Nej, jeg synes bare, han skal også have det lidt. Er det også, når hans tur? Ja, nu får hans tur. Hvorfor? Bygger du vand? Nej. Nu er han fremme med at lave scooter lige for ting. Hvorhen? Han er ved at lave scooter til hans lydesøster. Og hun var ikke på scooter, men det er sådan. Det er 16. Hvor han prøver at lave den her. Nu er det ikke fordi, jeg så vil være næsvisen, de der negle kender du. Hallo? Hold da op, Heiko. Nu er det ikke sådan, fordi jeg vil være næsvisen, de der negle. Ja, hvordan? Kender du? Ja. Det ser ud som om. Det er fordi, du er en mand, ikke? Jamen det var bare fordi, at det ser lidt. Det er fandme sjældent, du får det. Ja. Jeg ved da godt, jeg er en mand. Jeg har skiftet valse lige nu. Det er bare ikke se. Ej, det er bare det med at spørge. Tak. Jeg må da heller aldrig få noget at vide. Nej. Du behøver slet ikke vide det. Man skal have komputerkongen. Det kan man sagt. Jeg har fundet dumme, det også sidst. Der havde jeg ikke negle på. Og det vil heller ikke have på den her. Det synes jeg lige meget. Det går ikke. Tænder han ikke på. Men der må du rykke i en line og sådan noget. Jamen, prøv at rykke sin hund. Man var faktisk overhovedet ikke rørt. Faktisk overhovedet ikke. Jeg tror ikke, du skal se det. Men skal jeg bare gå og tage et skridt og huske kommandoer, så er de hjemme. Ja. Nå. Det kan man ikke, når man skal prøve. Så der er ikke Igen. Kom nu. Yes.
Sagde hun sit? Sagde han sit? Det var i hvert fald klar. Så satte han sig. Det var ikke mange skridt. For helvede, Morten. Vi har lige siddet og snakket om det. Husk nu de skridt. Nej, det har vi sådan set opdaget. Det er anmeldt, så tror jeg stadig. Det var det heller ikke. Jeg tror stadig, Hvad drikker du egentlig der? Jeg drikker ikke cola. Du får mig ikke til det. Det må lave noget på den tror. Jeg har sådan. Det kan tage det. Nå, så var den. Det var så overvejet. Nej, det skal hun ikke selv. Ja. Skal det klare lave hvad? Nu har jeg styr på dig. Det siger du bare til. Ja, og det siger du bare. Det er en by lidt mere syg. Ja. Jeg kan. Det er ikke til at indvise. Det er meget lidt dyr i vaskemaskinen i gang. Hvad sagde du, var det Smedebakken siger? Vi er stresset. Det er sådan lidt kæmpe, når man arbejder med en jule. Det er fuldstændig sorte hul op bagpå. Og så går drengene og rent i siden af, ikke? Nej, jeg kommer lidt foran. Så er der med det også. Så lidt det kort. I har rørt hun ikke ørerne af det. 23. 20. marts. Jeg har lige en måned med på Ja, ja. Nå jo, det skulle det være. De tiltrækker, det er stadig som Ben Falder den gang skrev. Politiet, de tiltrækker ikke de skarpeste hjerner. Det gør de fandme ikke. Det er nogle andre. Eller hvad? Hvad helvede. Det er svært, det kan godt være. Vi har set det. Ja, der også. Er du faktisk en valgkamp-avis? Nej, det kan jeg så skrive under på, det er det ikke. Nå, jamen, det kører ret meget. Ja, ja. Hej, Bjørn. Jeg er 17, gik i 17 sammen med mig. Prøv lige, der er sukker i. Hvis vi skal... Ja. Men vi bliver nødt til at komme ind i kampen. Skal nok, John. Prøv, men altså, en gang om ugen må man godt give eleverne et chok. Ja. For at få forbrændingen op igen. Ja. Men så tror de, at man er gået i helt. John, jeg så en video på hjemmesiden her. Det var lege med små valgting. Det var da godt nok ham i den lille udgave. Altså, man vokser så større, jo ikke? Ja. Nå, du er også vokset i pænt. Det er Jan også. Jeg ved ikke, hvad der sker for jer. Jeg støtter de forskellige foreninger. Det er også pænt af jer.
Ja, men jeg kan faktisk få en op hjemme. Jeg vil jeg også kunne tænke. Ja, ikke også? Hvem har svinet dig? Din hund. Det er ligesom Cleos hund, jeg har været i nærheden af. Og det er faktisk ikke gode stole. Det kunne jeg købe sådan nogle stole, altså er det med? Er det Mads? Ja, der skal også. Mine. Dine. Jeg kan godt holde til det. Ja, det burde den. Det var da ikke god idé. Bip om kaffe. Kan man det? Ja, og hvor den henne? Det koster jo faktisk. Det er